Jeg var i weekenden i England, og derfor har jeg ikke spillet fuldtjeneste, men derfor så tænker jeg ikke, at I skulle snydes for en lille form for pakkeåbning. Står du og mangler billig og sikre food coins? Yes! Så tjek MMOEHP.com ud. Brug min rabatkode med 5 for 5% rabat. Yes! Der vil være link nede i beskrivelsen, og så husk nu på, alle køb er på eget ansvar. Så er vi back on track. Der kommer ikke food champs rolls den her uge igen. Som sagt, jeg spillede ikke i weekenden, der. Trods alt ikke var hjemme. Men vi er alligevel inde, og jeg har været inde i SBC og lavet nogle rigtig, rigtig spicy ting. Samtidig med det, så har jeg ikke rigtig noget hold lige nu, så jeg skal faktisk have solgt der, fordi det er det for min challenge video, jeg lavede. Burde måske lige sælge Messi, burde måske lige få solgt Choumani og alt det her. Vi burde faktisk få et helt nyt hold. Men så kommer den her video bare til at gå ud på, at vi skal åbne en masse form for packs. Der er blandt andet en kampagne-taske-ting-ting-fis, som jeg ikke har åbnet endnu, som jeg kommer til at åbne. Det er meget god start der, yeah. Super, jamen jeg genstarter bare lige spillet i, det er så fint. Og jeg ved godt, folk vil sige nu, det jeg kommer til at sige her, at sådan, fuck du kedelig, mand. Men jeg vil altså også lige bruge den her video til at skulle høre lidt sådan fra jeres side af i forhold til noget hjælp i forhold til den her kanal. Vi har jo ingen serie kørende lige nu. Draft til VM er stoppet. Min spinhjulet er stoppet. Jeg ved ikke, om folk stadig vil se en form for verdens bedste draftspiller. Er det stadig noget, I gerne vil se? Så vil jeg i hvert fald gerne lave det. Hvad jeg egentlig bare prøver at sige, det er, at jeg prøver selvfølgelig stadig at uploade på det her FIFA-content. FIFA jeg ikke, hvad det har været, det ved jeg godt, men jeg vil stadig gerne lave det over for jer, der nu endelig gerne stadig vil se det. Og jeg vil bare lige høre sådan, i forhold til sådan, er der en bestemt serie, I synes, der kunne være fed at lave, så må I meget gerne skrive noget kommentarfelt. Er der nogle bestemte videoer, I gerne vil se, jeg laver, så må I meget gerne skrive noget kommentarfelt. Vi bruger lidt den her video sådan lige for at catch up i form af sådan, hvad vil I egentlig gerne se derude, og hvad skal vi begynde at lave her på den anden side af jul, og generelt set på den anden side af nytår, begynde at lave i form af FIFA-content. Så det var egentlig bare det, jeg lige vil sige, og samtidig med det, lige kort shoutout selvfølgelig. Jeg har med sengen af et kørende, hvor der begynder at komme med i el-konto nu. Jeg har min tredje kanal kørende, som faktisk uploader hver dag, hvor vi uploader en masse sådan reaktionsvideoer, whatever. På den anden side af jul kommer jeg også til at streame noget mere. Jeg streamede forleden, som var mega, mega griner. Det var ikke engang noget FIFA, det var faktisk bare mig, der havde det sjovt med chatten. Så tjek også lige på Twitch, min sociale medier, min Instagram osv. osv. Anyways, vi har den her kampagne pakke ting ting, som vi har valgt at udfolde. Og lad os da bare se, hvad får vi får. Hey, Simon Kjær, så det var godt, jeg kunne finde ham, fordi jeg fandt dig i hvert fald ikke til VM. Simon Kjær, som er i World Cup Stories, det er faktisk et fedt kort, det er virkelig fedt kort. Så jeg tager sgu da gerne en lækker Simon Kjær til klubben. Det er dub. Vi starter allerede ud med dubs i dag. Det er mega, mega lækker. Men som I kan se, så har jeg faktisk samlet 11 pakker sammen til jer. Der er noget, der er noget draft, noget 5K pakke. Det skal vi ikke snakke så meget om. Men der er noget mega pakke, der er noget elektrum spiller pakke, der er noget dobbelt opgraderingspakke 81+. Og så er der altså en World Cup slash mellem icon pakke 88+. Og jeg synes nærmest, vi skal lade roulette på den, fordi det plejer jeg til godt imod. Og så er altså en SF Lennon spiller pakke 85+. Jeg ved ikke, hvad det er. En 15K pakke. Og ja, vi har lidt af hvert, vi skal åbne for. Så lad os da bare komme i gang med en guldpakke, hvor vi jo selvfølgelig kommer til at få en Messi. Ja, det var ikke nogen Messi, but it is what it is. Det er blevet tid til Premium Jumbo guldpakke. Igen, det er faktisk bare en helt standard normal pakkeåbning video der. Jeg bare lige tænkte, jeg lige kunne uploade her den 23. december op til jul. Jeg skal også lave en julevideo til i morgen. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad fanden det skal være. Ja, jeg tænker, vi tager, hvordan skal vi gøre det? Jeg har noget elektrum spillerpakke her, kan jeg se. Vi skal have noget godt i den her video. Jeg føler, vi skal have noget godt for... Var det lige et sølvkort, jeg så? Hvad fanden er det her? God damn it, EA. Ja, så den her video er faktisk basically bare en erstatning for den Food Champions Wars video, I plejede her. Problemet med Food Champions Wars, der plejer jeg at kunne snakke om, hvad resultatet var i den her weekend. Hvad får vi her? Vi får en forspejl. Ja, tak. Vi plejer at kunne snakke om resultatet. Vi plejer at kunne snakke om rewards, der, altså hvad jeg fik i Food Champs og så videre. Og det kan jeg ikke rigtig gøre, så nu vil jeg altså bare springe direkte ind i de her pakker. Det er også fint nok. Det er godt lige op til jul at få nogle pakker, fordi det skal jeg også gøre juleaften. Yes! Jeg er 20. Nå, vi har en mega pakke her. Lad os se, kan vi få noget godt i æg? Vil I give mig noget godt op til jul? Det er jo trods alt jul, ja, så jeg vil jo sige, at I skal jo gerne give mig bare et eller andet godt. Og at I giver mig Pellegrini, det er en dårlig start. Det er en meget dårlig start. Oh well. Hvad har vi som det næste? Skal vi tage nogle af de her opgraderingspakker? Lad os se, om der ligger noget. Det kan godt være, at vi laver lidt flere af dem her faktisk i løbet af videoen. Vi kommer til at lave flere af dem her, fordi jeg tror, de har lidt potentiale for, at vi kunne få bare lidt godt. En kondukt er bare ikke så godt, men ja. Endnu en 81+. Let's get it. Come on. Igen, rare guld. Jeg vil gerne se et special core. Jeg vil faktisk gerne se Walker. Ved du, det er faktisk fint nok, fordi jeg har brugt enormt meget af min klub på at lave den der World Cup icon pakke ting. Så hvis jeg kan få noget foder til klubben, det vil faktisk være virkelig, virkelig rart. Og så glæder jeg mig jo faktisk bare enormt meget. Vi får lige Martinez pick up i forhold til VM-finalen. Ja, tak. Jeg glæder mig til om en måneds tid, når team
Top 4 kommer, det glæder jeg mig så meget til. Jeg håber virkelig, det bliver banging, og vi skal i hvert fald lave nogle pack opens, det er en ting, der er sikkert. Og vi skal pakke Team of the Year i år, det har jeg besluttet mig for. Jeg tror aldrig, jeg har pakket en Team of the Year, hvis jeg lige mindes rigtigt. Ja, jeg tror faktisk, det er en af de eneste kort, jeg mangler at pakke i hele min. Vi får det, wow! Okay, det tager jeg da gerne. Jeg tror faktisk, det er det eneste kort, jeg ikke har pakket i løbet af hele min sådan FIFA-karriere. Jeg har pakket Icons, jeg har heller ikke pakket World Cup Icons, men det tæller ikke rigtigt. Icons, som sådan er det specielle, Team of the Season har vi jo selvfølgelig pakket, men Team of the Year, jeg tror aldrig, jeg har åbnet en. Det er virkelig akavet nu, hvis jeg har åbnet en her på YouTube. Det er virkelig akavet, så det tror jeg ikke, jeg har. Men jeg vil i hvert fald gerne, altså det kunne virkelig være sådan en af det, sådan the big achievement, hvor vi lige kunne krydse det af. Nå, anyways. Vi har en SF Land spillerpakke 85+, og så slutter vi altså videoen af med en lækker World Cup / mellem Icon pakke 88+. Og hvis jeg ikke føler, at jeg får noget godt nok i den der, så kommer vi til at lave flere opgraderingspakker. Men lad os starte ud med 85+, som er Argentina, Kroatien, Frankrig og et eller andet. Lad os se, hvad vi får et special kort, og det er Argentina, og det sender vi, og det er Vincent McAllister, eller hvad fanden har prøvet. Det er faktisk et fucking fedt billede, at han har VM-trofæet på billedet der. Det tager jeg. Det tager jeg virkelig gerne. Det tager jeg gerne. Lad os se, ellers får jeg et par, vi får. Nå, det var bare en. Det var faktisk bare en. McAllister, okay, ved du hvad? Jeg tager det som igen et dub. Vi prøver at være lidt positiv, ja tak. Jeg går ikke for så meget, men bare et billede med ham med VM-trofæet. Det er virkelig, virkelig fedt. Og så har vi jo den sidste pakke, som er World Cup eller imellem Icon pakke 88. Plus, der kan ligge noget rigtig, rigtig lækkert der. Så jeg åbner pakken, jeg lukker øjnene, og så skal vi ind og lave roulette, som vi selvfølgelig plejer, som vi plejer så godt imod. Så vi åbner jo. Vi prøver lige igen. Vi åbner jo, og så åbner den, og vi får, jeg skipper jo selvfølgelig bare, og så burde den jo være skippet nu, fordi jeg nåede at se krydsknappen nede i hjørnet, og så burde jeg kunne trykke gennem nu, og jeg spammer den, så hvis det ikke har gjort det, så bliver jeg lidt sur, men vi får min sand, ja tak, vi ser en venteliste, og det er positivt. Alright, så er det blevet tid med endnu en roulette, jeg tror det er 3 uger i starten, når vi har lavet noget roulette, så det er jo allerede interessant nok der. Vi skal selvfølgelig have slået Icons til, og så skal vi til landet, og så kommer det dramatiske museum. Lad os starte ud. Lad os se, hvor er det, vi starter her. Vi starter med Wales. Jeg vil jo sige sådan, Ian Rush der, nej tak til ham. Det får vi heller ikke. Det er jo dejligt nok. Skal vi springe videre? USA er der ikke. Uruguay er der heller ikke. Ungarn, der er jo en Puskas. En Puskas vil der være, det vil have været godt. Men det vil ikke have været godt i forhold til videoen, fordi vi skal bygge stemningen op. Shevchenko, er han stadig en del? Det ved jeg ikke, jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg har ikke set Shevchenko i år. Tyskland venter vi jo selvfølgelig med. Så har vi noget Tjekkiet. Vi har noget Peter Cech, right? Vi har noget Peter Cech. Nå, okay, han er der ikke. Vi springer videre til S. Hvad har vi der? Vi har noget Sydkorea, nej. Vi har noget Sverige. Sverige vil jeg virkelig ikke have. Lundberg eller sådan noget. Nej, tak. Ja, tak. Okay, jeg kan faktisk ikke huske, hvem er det, jeg har nu. Jeg har Barnes i klubben, og jeg kan ikke huske, hvem ellers jeg har i klubben, så jeg kommer nok til at få et chok. Lidt lige meget været. Spanien venter vi selvfølgelig med. Skotland, Daglish, bro. Lad nu være. Ja tak, okay, væk med dig, Daglish, du greb. Vi har ikke mere ved S, vi springer videre. Qatar. Nej, hvad har vi egentlig her? Vi har intet her. Jo, Rusland, vi har jo selvfølgelig Rusland. Lad os se, er der en Yashin? Yashin havde jeg faktisk i klubben før, men jeg tror også, smækker mænd i SBC. Så har vi noget Nordirland. Igen, jeg er sgu lidt i tvivl i forhold til den der George Best. Jeg glemmer altid at tjekke, men vi går faktisk væk fra Nigeria. Lad os se, ligger der noget lækkert der? Okocha er vel også hero nu, så jeg ved ikke, hvorfor jeg tjekker. Mexico, der ligger en Sanchez. Der kunne ligge en Sanchez, og det gør der heldigvis ikke. Nej tak. Det havde fandme også været for kedeligt, det kan jeg lige så godt love jer. Vi springer videre. Vi er jo begyndt at nå hen, hvor det faktisk begynder at blive en anelse spændende, fordi der er vel ikke rigtig nogen her, vi skal se. Der er Japan, men jeg tror ikke Nakata. Nakata er jo hero nu, ja. Holland venter vi jo selvfølgelig med, og Irland. Nej! Yes, der er ikke noget i Irland. Vi springer videre. Jeg tror, vi er ved at nå til vejs ende. Frankrig venter vi jo som sagt med. Finland er der heller ikke. Det er jo altid noget. Tak for det. Så har vi England. England venter vi med. Vi har noget elfenbenskysten. Er Drogba sådan noget stadig med? Det er de sikkert, men vi får det ikke. Danmark! Jeg gider... Har jeg nogen danskere? Har jeg Laudrup i klubben? Jeg tror måske, jeg har Laudrup i klubben. Det håber jeg lidt, jeg har. Eller det ved jeg ikke. Okay, det har jeg ikke. Det har jeg jo åbenbart ikke. Jeg ved ikke lige, hvor fanden han er blevet hen. Nå, er der flere at gøre godt med? Eller er vi faktisk henne ved top 9? Hvis vi er henne ved top 9 nu, så begynder det at blive ret, ret smice. Vi er henne ved top 9. Vi har klaret os hen. Og jeg ved ikke engang, hvor vi skal starte. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg tør at trykke på. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har liggende i klubben. Italien. Jeg gider ikke have Italien. Så lad os starte med Italien. Italien er det ikke. Okay. God start! Så er det Spanien, tænker jeg. Spanien og Tyskland. Vi skal overstå Spanien. Fernando Torres,
4-stjerners skills. Jeg ved ikke, om jeg er tilfreds. Jo, ved du hvad? Jeg tager Fernando Torres. Jeg er faktisk tilfreds. Det er faktisk en af de sådan... Han er sådan lidt the streets will never forget-agtige guy. Og sådan, jeg tror egentlig, han kunne være sjov nok at bruge på et hold. Så ved du hvad? Jeg tager det. Jeg synes, det er en godkendt ejendompakke. Fernando Torres. Jeg har aldrig prøvet ham i nogen spil. Og han er faktisk 4-stjerners skills. Jeg tror, han var 60-stjerners. Så er det. Han er 91 pace, 74 shooting, 64 stemmen. Det er jo faktisk en vanvittig angriber, vi får her. Og det er en vanvittig angriber, der skal hjælpe mig op med at få 20-0 i næste FU Champions forhåbentlig. Så ja, jeg tror ikke, der er så meget at sige. Som I kan se, transferlisten er allerede fyldt med en masse lort, faktisk. Og jeg har ikke solgt Lukocha. Okay, det er en game changer for os med coins, ja tak. Nej, men jeg har faktisk ikke så meget at sige. Det var faktisk bare en helt standard, normal pack-on på en dejlig fredag dagen inden juleaften. Jeg skal have optaget et video nu, som skal ud den 24. Og hvis jeg ikke er kommet i tanke om noget, inden den her video er uploadet, så må jeg jo meget gerne også lige skrive en kommentar for, hvilken video I gerne vil se i morgen til juledag. Men ja, jeg håber, I ellers I får en mega fed jul, hvis I ikke ser den video i morgen. Selvfølgelig, jeg håber, I ser den video i morgen. Smid like, tryk subscribe, og ses bare i næste video. Peace!